Dem, der sidder dernede. Så buk lige igen. Freja, så skal vi høre, at de kan klappe. Er det bedre nu, Freja? Nu godt, du ikke sagde nej, så skulle bare lytte det hele eftermiddag. Nå, Freja, nu skal du se. Nu skal vi to lave noget for dem. Halløjsa, Freja, nu skal du bare se. Nede i posten her, der har vi et æg. Det er hårdkogt. For søren, det har fået alt for meget. Freja, nu skal du se. Nu skal jeg få det til at forsvinde. Det er noget, jeg øver på. Det er lidt halvsvært. Sådan, så er det væk. Nu kommer det svære at trylle det frem igen. Og så tager vi fra jer. Hvad siger I så, hva'? Ja, det lever jeg af. Hvad er der galt? Du putter den ned i ærmet. Så skal jeg putte det specielt for dem. Ruller jeg ærmet op. Jeg vil sandelig da ikke have nogen utilfredse publikum, så der er nede nej fra jer. Så den tager vi en gang til med oprullet ærmet. Du skal ikke sige, at jeg putter den ned i ærmet. Der er en lille sky deroppe. Har I set den? Jeg så den. Du putter den under trøjen. Under armen. Ja. Der er der ingenting. Under den anden. Den anden, der er heller ingenting. Den første, der er slet ingenting mere engang fra jer. Er der noget nede i posen? Nej, nu kommer det svære fra jer. Kan du sige gyggeligy? Nej, det skal være et højt gyggeligy, så det hører helt ned på balkonrækken. En gang til. Nej, hvor flot, Freja. Tag hånden til ikke op, så kommer du og jubler de vildt dernede alle sammen. Tak skal du have, Freja. Freja, ved du hvad? Når man sådan har hjulpet Pjerret, ikke? Så får man flødekaramel. Og hvis du nu bukker ud til publikum, så siger du, klapper af. Tak for hjælpen, Freja. Freja, du må hellere få en til den anden hos os. Det var godt nok lidt fedt. Freja, du må hellere få en til, hvis du møder en sød fyr i eftermiddag, så er der også en til ham. Freja! Farvel! Nå, nu skal vi se at komme. Skal vi ikke sige noget, Pelle? Ja, han er ikke sød.